Velkommen til kropsmeditation. Krop- og hjerte-meditation. Jeg vil bede dig om at sætte dig eller lægge dig et sted, hvor du kan være uforstyrret det næste stykke tid. Placer dig på en måde, så din krop har det godt. Så den er afspændt og afslappet, eller i hvert fald kan blive det. Find måske et tæppe eller en pude. Det kan være, at du skal ligge på en madras. Det kan være, at du skal ligge på en sofa. Det kan være, at du skal sidde. Spørg dig selv. Spørg din krop. Hvad for en dag det er i dag, og hvad du har lyst til. Og mens du vrikker dig på plads i den stilling, det sted, du har valgt, så brug de næste. Ja, det kom allerede. Vejrtrækninger, gab. Til lige at lande. Træk vejret ind igennem næsen på indåndingen. Og slip på udåndingen på et suk. Netop som det hedder, slip. En afspænding. Udåndingen. Som får os til at spænde yderligere af. Synke dybere ind i kroppen. Så vi bedre kan mærke, hvad det er, der foregår på de indre planer. Indånding gennem næsen. Og udånding på et slip gennem munden. Mærk, hvordan luften går ind igennem næsen, følger luftrøret ned igennem svælget, ned i lungerne, som fylder sig op. Og forestil dig, hvordan det starter nedefra opfyldningen. Helt nede i bunden af brystkassen på bagsiden. Og som sådan en bølgebevægelse fylder lungerne op. Og lige så snart du når toppen af indåndingen, så slipper du. Så uden at anstrenge dig for meget, men alligevel put en intention og en retning på din indånding. Tænk ikke så meget over, hvor lang indåndingen er. Eller udåndingen for den sags skyld. Lige nu lader vi det bare flyde. Indånding gennem næsen. Ned i bunden af brystkassen. Fylder op. Slipper på et suk gennem munden. Luften, som fylder lungerne op, omfavner og holder hjertet. Vores hjerte er placeret midt i brystet, lidt til venstre. Det gør faktisk, at vores venstre lunge er en lille smule mindre end den højre. Så prøv at mærke, hvordan hjertet finder plads i brystet mellem jeres lunger, holdt af jeres lunger. Og i kommunikation, direkte kommunikation, lunger og hjerte, vejrtrækning og hjerteslag.
En af de bedste måder at afspænde kroppen på, og få hjerterytmen til at falde til ro, er ved at trække vejret dybt og roligt. Ind igennem næsen, slip på et suk, ud igennem munden. Og den her meditative tilstand, hvor vi har fokuseret, altså vendt vores fokus mod luften, der kommer ind i kroppen og suser ud af kroppen, er en fin måde at få de her myldretanker, livet, dagligdagen og alt det vi skal og bør og føler og tænker, til at falde lidt til ro. Igen er der ikke noget, vi vil forcere, så hvis der er noget, der melder sig, tanker, der melder sig, en tankestreg, der bare suser afsted med os, så bare observer og vær med tanken, uden at føle, at du skal gøre noget ved den. Hverken stoppe den, eller for den sags skyld, følge den. Og hver gang vi føler den her hiven fra hjernen, om kom, tænk på det og husk det, så vender vi tilbage til vejrtrækningen. Ind igennem næsen. Bølgebevægelse helt nede fra bunden af lungerne, op igennem brystet, fylder op, krammer hjertet. Og vi slipper på udåndingen på et suk. Og mærk nu, hvordan du kan forbinde dig til dit hjerte. Forbind dig til fornemmelsen inde i brystet af dit fysiske hjerte. Men forbind dig også til dit hjerte som den her anden, eller nogen vil måske sige første hjerne. Et klogt organ, som kan fortælle os, undervise os og vise os vejen i vores liv. Så potent i sit elektromagnetiske felt, at det går flere meter uden for vores krop. Meget mere end vores hovedhjerne gør. Meget længere ud. Prøv at se det for dig som et billede af din krop med dit hjerte placeret centralt i brystet. Lidt til venstre måske. Og forestil dig, hvordan det pulserer med dit hjerteslag ud omkring dig. Der må være farver på. Der må være farver, striber, prikker i det her felt, du forestiller dig omkring din krop. Det må se lige sådan ud, som du vil, ligesom det viser sig for dig. Så prøv bare at lade det komme til dig, uden igen at bestemme noget. Eller forhold dig til det. Det skal ikke være smukt. Det skal ikke være grimt. Det vil sige, det er bare. Der er ikke noget, der er rigtigt, der er ikke noget, der er forkert. Så forbind dig til det her felt omkring dig. Mærk, hvordan det kommer inden fra kernen af dit bryst, kernen af din fysiske krop. Brug din indånding og din udånding til at mærke og forholde dig til og forbinde dig til stedet.
Se, hvordan du kan være i den her boble omkring dig. Pulserende, levende, vibrerende boble af energi. Elektromagnetisme. Hvordan du kan møde verden, og hvordan dit felt fletter sig sammen med andre folks felter. Hvordan vi kan påvirke hinanden uden ord eller handling, men bare i vores væren. Beskyttet og holdt her. Centreret og forbundet til vores hjerte og til vores hjerteslag. Vejrtrækning, indånding gennem næsen. Blød og lang. Som en bølge fylder lungerne op. Og når du når til toppen, slipper du et suk ud igennem munden. Føl din nakke er lang. Føl din rygsøjle helt op fra den øverste ryghvirvel hele vejen ned til halebenet, om du sidder eller ligger. Som en form for søjle. Og forbindingsled mellem himmel og jord. Og dig der placeret mellem disse to punkter. Disse to steder uden for din krop. Og netop denne særlige ting, at vi er åndelige væsener i en fysisk krop på en jord, som lever et liv. Netop denne viden er den, vi integrerer her i den her meditation, hvor vi forbinder os med hjertet. Med hjerteslaget og vejrtrækningen. Som den vibration, som den energi, åndedrag, hjerteslaget, som konfirmerer, at vi er her, forbundet og forankret på jorden, men samtidig er forbundet til noget større end os. Som kan hjælpe, støtte, inspirere. Igennem hele vores liv. Vi kan bede om hjælp. Hvis der er noget, der føles svært eller uoverskueligt. Vi kan sende taknemmelighed ud omkring os. En af de stærkeste vibrationer, energetiske vibrationer, vi har. Taknemmeligheden. Og det kan være fra den mindste lille ting til den allerstørste. Vi forbinder os til følelsen af taknemmelighed. Og tænk det blot som en vibration i dit hjerte, som netop bliver sendt ud i en kreds omkring dig, vibrerende
4 til 5 meter ud fra din krop. Hvad vi kan måle. Og monstro det ikke også rækker endnu længere ud. Bliver forstærket i mødet med andres vibration. Og kan forandre, forvandle, transformere. Ikke bare energien og den åndelige oplevelse, men også den fysiske verden omkring os. Så prøv at sidde med den fornemmelse. Og træk vejret igennem. Indånding gennem næsen. Og udånding og et suk gennem munden. Mærk de steder, der nu under denne her hjertemeditation, vejrtrækningsmeditation, fysisk melder sig i din krop. Det kan være et punkt, specifikt punkt i kroppen, som er ømt eller føles opspændt. Eller det kan være en mere flygtig fornemmelse af kulde eller varme. Følelse af noget, der er spændt op eller alt for afspændt, slapt, energiforladt. Et område, der kan føles låst, lukket, uden flow, uden bevægelse. Og som vi ligger eller sidder her, så trækker vi vejret hen til det område. Og forestil dig, at du trækker lys og ny energi, ilt og kraft hen ind til det sted, du mærker. Også selvom det er nede i stortåen. Fylder det op med alt det nye. Og på udåndingen tager du alt det med, som der ikke er behov for længere. Sender det ud i luften omkring dig. I naturen, til træet, til jorden. Som vil bruge det som gødning. Som næring til vækst. Så du på den måde kan forny og rense områder i din krop med din bare indånding og udånding. Der kan være flere steder, der melder sig. Og her i meditationsdelen, der trækker vi vejret hen til det. Og når vi så skal bevæge kroppen i træningsdelen, så har vi de her steder, de her områder med mentalt. Vi kan arbejde konkret med dem, støtte og skubbe lidt på, hvor der er behov for noget særligt. Eller vi kan bare have dem med mentalt. Så når det er, vi laver en øvelse, en kropsøvelse, så vil området eller feltet eller stedet automatisk aktiveres og modtage det, der skal modtages, og slippe det, der skal slippes. Og lav sådan en god kropsscanning helt op fra toppen af hovedet og hele vejen ned til store tæerne, ud langs armene, torso og bækken, mave og brystkasse. Som sådan en lille lup, der suser rundt og kigger og mærker. Afslutter vi vores scanning. Trækker vejret et par gange.
Inden vi langsomt afrunder meditationen og går i gang med træningsdelen. Og hvis du ikke skal træne, så kan du have med dig, at selvom du ikke konfronterer eller tager fat i de her steder i din krop konkret i en træningssituation, så vil det arbejde videre i løbet af dagen. Helt naturligt. Kroppen har utrolig evne til selvheling. Og jeg kan lide at sige, at den finder stor glæde i den opmærksomhed, vi giver. Når vi anerkender de steder, ser dem ærligt og kærligt, de steder i kroppen, som har behov for opmærksomhed. Allerede der går processen i gang. Så tag det med jer til resten af jeres dag. Indånding gennem næsen. Og slip på et suk ud igennem munden. Igen indånding gennem næsen. Og slip på et suk ud igennem munden. Og vi skal have en sidste. Indånding gennem næsen. Og slip på et suk ud igennem munden. Så vender vi vores opmærksomhed ud af, åbner ørerne og lytter til de lyde, der er omkring os. Bevæger kroppen lidt og mærker underlaget. Registrerer det sted, hvor vi er, rummet. Bevæger kroppen lidt. Det kan være, at vi lige skal strække os lidt. Og til sidst åbner vi øjnene. Lige så stille og roligt og lad lyset komme ind. Og så er det ellers videre ud i verden eller hen til træningsmåtten. Man kan også med fordel, hvis man ikke skal lave min træning, så kan man med fordel simpelthen bare stille sig nu på gulvet og lige strække sig og mærke lidt mere ind i de her områder, som du har besøgt under meditationen. Så det håber jeg, at du vil tage dig lidt tid til, enten nu eller senere. Og ellers så ønsker jeg dig den bedste dag. Tak for nu.